så var det kun ganske kort. Når vi så er kommet helt ned i bunden, så slutter vi os til motorvejen, og ganske kort tid efter, så holder vi ind ved et sådan en resteplads, der er der, med cafeteria. Og jeg ved, der er et par trin op, og skal man på toilettet, så er det desværre altså et par trin ned igen, når man er kommet indenfor. Men man kommer indenfor, går til venstre, og så umiddelbart efter er der så trapper ned til toiletterne.